Hello, everyone, and welcome to. Det er dansk, så. Jeg kan ikke få lov til at lave welcome to. Nej, det er dansk. Piss os! Mine damer og herrer, velkommen til No Regrets. En ny spiller på banen, der har gjort sit for at skille sig ud fra mængden. Med det gode gamle VRP-framework, Toko Boy, Casino, Biltyveri, Prison Escape, Troen på Værken, Spooky Politistation. Men lad os komme til sagen. Den nemme vej til millionerne er en tur på casino, så tøm kontoen, gå all in og se pengene flyde. All I do is win, no matter what. 20 here. It's only a game. Fuck! Det kan være bilturi er mere din stil, så find en udlejer, snup en af bilerne og find et hideout, så du kan skifte nummerpladerne i fred. You little... Er din mange råd ind at sidde? Hvad venter du på? Kom afsted og få ham ud. Kom og sluk generatoren, og kom gennem portene og afsted igen, inden politiet dukker op. Og nu, uden yderligere tøven,